Det er efterårsferie, og mange børn skal måske i biografen, eller på restauranten, eller ud at rejse, eller noget andet sjovt. Men i gamle dage, der havde børnene efterårsferie for at kunne hjælpe til med at samle kartofler, og det skulle foregå i efterårsferien. Normalt så gik børnene kun i skole hver anden dag, men når det var efterårsferie, så måtte børnene hjælpe til ude i marken, fra de var helt små, og det var hårdt og beskidt og koldt. Og Kanal Roskilde er taget til Valsø, hvor Erling Svendsen han kan fortælle, hvordan det foregik i gamle dage. Ja. Erling, nu er vi taget herud til Valsø i det flotte vejr, og bagved dig, der har du køkkenhaven. Ja. Kan du prøve at beskrive, hvad du har i køkkenhaven? Ja, det kan jeg. Vi har haft køkkenhave, hvis man ser op til den anden ende. Dengang vi havde folk på kost, der havde vi det hele, og der var meget stort arbejde med at holde alt det der. Vi skulle have både kål og alt muligt, tomater og hvad man nu ellers bruger. Men det har vi så halveret, efter vi er blevet alene to på gården. Og så har vi indrettet højbede. Og det producerer de der tre højbede, de producerer faktisk, hvad vi bruger i husholdningen. Det meste af året. Og hvad er det, du har? Det er... skal jeg gå hen og pege på det? Nej. Der er her i enden, der er persille. Så er der salat. Det er syvende hold salat, jeg har sået. Hold da. Vi begynder at så allerede i april. Og når så de første såede salat er ved at være overmodne, så ikke kan bruges mere, så er de næste på vej. Så der bliver sået salat hver 10. 14. dag, afhængig af temperaturen. Således at vi har salat hele tiden. Og vi har også salat nu, som I ser. Vi har nyslig salat, det er det næste, der kommer. Og så har vi 8. hold radiser. Det, der står lige foran dillen. Der står dill derhenne, rigtig frisk dill. Ja. Det er 4. hold dill. Og bagved har vi så salat. Det stativ derhenne, som I ser, der har været stangbønner. Og vi har i år høstet 10 kilo stangbønner, puttet i små poser til vinterbrug. Efter at bønnerne er pillet ned, er der så kun tilbage i det bed, der er rødbeder, og de skal tages op i næste uge. Det er jo tid nu. Resten af bedet deroppe, det er rytte. Der har været løg og gulerødder, sommergulerødder. Og der har også været diverse, salat og, som jeg tager før, radiser. Der har været sået i flere hold. Det har også været derhen, men det er væk nu. Så højbedene, der bliver faktisk sået 2 til 3 hold i alt igennem sæsonen. Så det bliver rigtig godt udnyttet. Så det er faktisk beplantet eller bevokset hele tiden med grøntsager. Så det er en frugtbar jord, du ja, har? Ja, det er rigtig muljord i bunden. Og så har vi bladmuld. Vi har til mange bøgetræer i haven. Og det giver mange blade, og det bliver komposteret. Så efter 2 år, efter vi har omstukket det, men jeg har sådan en millilæsser, der omstikker vi det eller vender det, så er det til bladmuld. Og det lægger jeg ovenpå i det øverste halvdel. Og så lægger jeg plantesække. 5 plantesække i hver. Plantesække, det er dem, man bruger i drivhus og planter tomater og gurker i. Det bliver lagt ovenpå, fordi at dels svinder bladmulden, men mulden fra plantesækkene svinder også ind. Det giver sig selv, det er en naturlig proces. Så det kræver 5 plantesække per bed per år for at fylde op. Og det svinder så de 5 cm. Og det gør vi så. Og så får det ganske almindelig god kunstgødning. Og hvad med placeringen her? Er det sådan et sted, hvor der er læ? Der er læ her. Vi har øst her. Vi har de store træer, der står derude. De er windbreaker. Så har vi en lav bøgehæk, som I ser deroppe. Den tager undervinden, således at den kolde vind ikke blæser ind i haven. Og så er der altid læ, stort set. Det sker dog, at blommerne blæser ned. Men det er et godt sted at have det her, fordi der skal være læ og ikke for meget sol, men tilpas sol til de forskellige grøntsager. Og hvordan er det så med kartoflerne her i huset? Vi har stadigvæk kartofler. Historien med kartofler, hvor mit vedkommende er temmelig lang. Fordi tidligere havde vi 10 hektar med lækkartofler, som vi havde til fremavl, som vi solgte til dem, som dyrker spiskartofler. Så havde vi altid 4-5 sorter dyrket, som vi tog hjem, sorterede og solgte. Nu er det blevet til én række i haven, for vi vil gerne have nye kartofler. Og men, hvor stort et område var det, I havde dengang? Vi havde 10 hektar med kartofler. Og hvad svarer vi det til? Vi holdt op med det, fordi at i september måned, der er der temmelig meget at lave i frømarken. Fordi jeg er også frøavler, og jeg har altid været frøavler. Vi har aldrig haft grise og køer her. Jeg har altid været frøavler og været med i diverse organisationer. Men i september måned, hvor kartoflerne også skal tages op,
der havde vi meget at gøre med frømarkerne. De skulle pudses og plejes. Der skulle sås kunstgødning og pudses af, så de er klar til vinteren, således at næste års avl er grundigt planlagt. Det havde vi så travlt med, så kartoflerne kom lidt i klemme. Fordi at når vi tager kartofler op, så skal der 10 mand til. Og det er 10 dage i træk, i det vi kan tage 10, en hektar om dagen. Og det bliver puttet op i kasser på maskinen, kørt hjem og lavet op i et kartoffelhus. Og så om vinteren har vi vinterarbejde til de unge mennesker. Det er jo vigtigt at have en arbejdsfordeling. Så om vinteren står vi og sorterer kartofler, solgte og leveret ud til kunder om vinteren. Og indimellem havde vi sådan noget snerydning og sådan noget. Men det var en god fordeling, men vi var nødt til at holde op med det, fordi vores september måned var så presset, så vi måtte have ekstra arbejdskraft ind, og så holdt vi op med kartofler, for det er meget arbejdskrævende. Men du sagde, at I havde 10 hektar. Hvad svarer det til? 10 hektar er 100.000 kvadratmeter. Jeg kan ikke gøre det op i fodboldbaner, men det kan lytterne og laserne selv regne ud på. På sådan et areal. Ja, det er temmelig stort. Ja. Det er stærkere det, der svarer til en femtedel af denne gårds areal. Men det er ikke al jord, der egner til kartofler. Det skal være lettere jord, helst fri fra sten. Og det har vi ikke her, så vi har dyrket kartoflerne andre steder på jord, vi har forpagtet eller lejet. Men Erling, nu om dagen, så har børnene jo ret til at holde fri i efterårsferien. Ja. Men sådan var det jo ikke i gamle dage. Nej, og det er en gammel historie. Den er fra 1814. Der indførte man, at børnene skulle gå i skole i 1814. Og ellers gik børnene jo hjemme og gik ikke i skole og hjalp til på gårdene sammen med husmændenes børn. Altså landarbejderne. De hjalp til på gårdene. Der var husmænd, og der var formester, og der var malkekoner og rygter og hvad ved jeg. Afhængende af, hvor stor gården er, var. Og hvor stor kvæbesætningen var, eller dyrebesætningen i det hele taget. Der hjalp man jo til. Fra man var 6 år eller sådan noget? Ja, var helt små. Ja. Til ægin og alle de der små ting. Det var alt sammen med håndkraft, skal I huske. Ja, og hestevogne. Hvad siger du? Og hestevogne. Og hestevogne, ja, det var heste. Og jeg har selv pløjet med heste, ja, da jeg var 10 år. Og hvordan foregik det så, når man skulle tage kartoflerne så op? Fik man indført den skolelov, hvor børn skulle gå i skole i 7 år. Og så var det jo slut med at gå og pusle og nusle med børnene, de gik til hånden altid. Så var der pludselig, så skulle de i skole, og det var 3 gange om ugen, hver anden dag. Og så var man nødt til for at få rødfrugterne op. Det var jo rødbeder og kartofler og roer, og hvad ved jeg, alt det, der stod i jorden, de skulle jo op og opbevares rigtigt i jordkugler. Begravet ned med halm på, for ikke at få frost. Ja. For kartofler tåler absolut ikke køle kulde. Når temperaturen går ned på 1 grad, så 1 grad plus 1 grad og derunder, så omdanner kartoflen stivelsen til sukker, og så er den uspiselig, og den rødner. Ja. Derfor var det vigtigt, at det kom op i en god tilstand, før at den frygtede sygdom, kartoffelskimmel, kom. Den angriber toppen, og den rødner, og disse sporer, fra svampen der, trækker ned i rødderne, og så bliver kartoflerne skimlet og rødner. Derfor var det vigtigt, at de kom om inden den store regntid sat ind. Regntid, altså efterårsregnen og storm og hvad der nu kom. Der skulle de op og opbevares tørt til vinterbrug, for der skulle man jo også have noget at spise. Det er det samme, man gjorde med dyrene. Man bjergede roer og hø og halm og satte ind, således at dyrene havde noget. Man havde noget at give dyrene om vinteren. Og kartoflerne udgjorde vel en vigtig del af middagsmaden dengang? Det var en af hovedgrindingerne. I det, man jo skal have stivelse, og kartoflen er så senere blevet kaldt Nordens citron. Fordi den indeholder så mange gode ting. Og det var en hovedingrediens sammen med andre rødfrugter. Gulerødder, persillerød. Sammen med ikke mindst kålen. Kålen har en særlig historie. Vi har stadigvæk grønkål. Når høsten var slut, og høstfolkene med majred, som de høstede med, og så blev der bundet op, som I ved. Da de var færdige med at høste, så gik høstfolket hjem. Og hvis ikke der blev serveret pandekager og punch, så gik de ud og huggede kålen. Det var sådan en gammel tradition. Ja. Selvfølgelig gjorde man det, fordi man vidste jo, at der vankede pandekager, æbleskiver og andet godt. Så kålen blev ikke høstet. Men det var grønkålen, der stod for tur. De stod derude med læn og truede. Hvis ikke madmor kom og sagde, så er der æbleskiver. Ja. Det er sådan en lille historie. Ja.
Og det var vel også bagt på mælk og æg fra... Mælk og æg, ja, altså udelukkende egenproduktion. Ja. Og man slagtede også en ko og en gris en gang imellem. Men mælken tog man ud i spandene. Det var jo hverken pasteuriseret eller homogeniseret. Og man fik meget mælkemad og kornprodukter. Altså bygvandgrød og havregrød og alt sådan nogle ting. Men man spiste vel ikke så meget kød? Det kød, man fik dengang, var noget, man hævde op af sulekarret. Undtagen, når man lige havde slagtet. Når man lige havde slagtet, så mæskede man sig i blodpølse og leverpostej. Med distapølse og flæskesteg og alt det der. Det mæsker man sig med nogle dage, men det var grænser for, hvor længe det kunne holde sig. Så har man sulekarret. Der blev alt det her flæsk puttet ned i saltlage. Det var altså noget rigtig skrabt saltvand. Så man, det blev kogt, og så blev det hældt ned over det her kød, og det skulle dække kødet. Det tog man så op, når man skulle bruge til, altså forskellige retter med flæskekød. Stikflæsk med persillesovs og så videre. Men det skulle så vandes ud i dag. Det skulle lægges i vand, det her saltede kød, således at det ikke var alt for salt. Og så blev det kogt eller stegt. Men det var sulekarret. Andre ting er grisen, for eksempel skinken. Spejpølsen, som også blev lavet, blev røget hos røgmanden. Og når det så var røget temmelig godt hos røgmanden, så blev det hængt op ved skorstenen, der var jo tørt. Og så gik madmor, hun gik op og skar et stykke af, når det var passende, at det skulle bruges i husholdningen. Tog en spejpølse og så videre. Det var vinterforrådet til menneskene på gården. Men tilbage til kartoflerne, for jeg har hørt ældre mennesker fortælle, at der var sådan justits med, hvor mange kartofler man skulle spise til en frikadelle, for eksempel. Ja, det var det. Det var kartoflerne, der ligesom skulle ligge. Det var det, der var. Ja, du skulle spise et vist antal kartofler til en frikadelle. Det var standarden. Ligesom når du spiste et blødkogt æg, der hørte den helt rundt om brød til. Og brød dengang var jo ikke bare 7 mm tyk. Det var 14. Det var altså nogle ordentlige humpler. Nu om dagen vil vi sige, som vi også sagde dengang, rugbrød var så tyk, som man skulle tro, det var hestens fødselsdag. Ja, det er jo også værd at fejre. Men, ja. Men så skal man jo også tænke på, at børnene så havde det hårde fysiske arbejde, så de havde brug for noget. Noget at stå imod med. De havde brug for energi. Men kan du prøve at fortælle, hvordan det foregik, når altså vi skal forestille os pløjemarken der med hestevognen, og der så gik nogle børn bagved? Ja, kartoflerne blev lagt ud i marken, formentlig altid i råmarken, fordi der var altid, blev altid redrenset eller hakket. Og kartoflerne blev så hyppet, og før og man så skulle tage roerne op... Hvad vil det sige at hyppe kartoflerne? Det vil sige, at man lavede en vold, hyppede en vold op omkring kartoffelplanten. Altså jord? Således at der var plads til kartoflerne inde i volden. Så de ikke fik sollys? Så ikke de blev grønne. Ja. Og de skulle så op, og der hjalp man jo med, dengang at børnene ikke gik i skole. Der var det natur, det gik man bare ud og tog det op. Men da man så pludselig til at gå i skole, så var man nødt til at lave ferie på det tidspunkt, hvor rødfrugterne skulle op. Således at børnene kunne deltage i alt det her, for det var meget pillearbejde. Man gjorde den der vold, som kartoflerne lå i, den pløjede man med en plov, så man vendte det op. Men kartoflerne var jo ikke blottet. Det vil sige, at man skulle rode kartoflerne ud af den vold, der var pløjet op med ploven. Og det var et stort arbejde, for man lå på knæene eller gik og bukkede sig. Ja. Og det var hårdt arbejde. Ja. Og så pillede man det op i nogle kurve. Og så skulle de så tørre i solen, hvis ikke de var udenfor, at det var solskin, det var regnvejr, så må man lægge dem ind i laden, så de kunne tørre. De skulle være helt tørre, inden de blev kuglet ned i en jordkugle eller i en jordkælder med tør halm på. Så det vil sige, at børnene de enten kravlede eller gik sådan foroverbøjet og samlede kartoflerne ja, op og puttede op i en kurv? Ja. Og hvad, var det så de stærke drenge, der skulle flytte på de der kurve? Ja, det var alt, der gjorde, hvem der skulle lave det tunge. Alle kunne være med at pille op, også børn ned til 5-6 år. Ja. Men de lidt større drenge og piger, og fremfor alt så husmændene, hvis det var store kurve, de hjalp sig med at bære dem ud til enden af marken, og eventuelt de blev kørt hjem, eller bragt hjem, og så kuglet ned i haven, eller ude i stakhaven, hvor råkuglerne og halmstakkene stod. Ja. Det gjorde de. Så det var Men det var en arbejde. Ændring, fordi man så går i skole, så var nødt til at holde ferie, kartoffelferie for at få taget rødfrugterne op. Der er navnet kartoffelferie. Og nu i dag hedder det jo efterårsferie, og der er sikkert ikke mange børn, der er ude og grave kartofler. Nej, det er der ikke. Og det ligger i sagens natur, fordi de fleste kartofler bliver jo lavet på store arealer,
og taget op med store maskiner, sorteret og også oven i købet vasket, inden det bliver serveret til folk i butikkerne. Men folk har stadigvæk, de fleste, der har en urtehave, har altid en række med kartofler. Og der går samtidig konkurrence imellem havefolket om at få de tidligste kartofler. Og derfor er de kartoflesorter, der er kommet frem, hvor er der over 1.500, der er mange, der er blevet tidligere og tidligere. Vi har jo set de store steder, hvor de dyrker i voksetunneler, at der har de kartofler allerede midt i maj. Hvor vi sagde, da jeg var barn, grundlovsdag, der skulle vi gerne have nye kartofler. Altså 5. juni. Og jordbær. Ja, 5. juni. Ja. Jordbær og kylling. En handekylling med persille i. Det var grundlovsdag. Men nu får man jo kartoflerne 3 uger tidligere. Også fordi man har voksetunder og lægger plastik over alt det der. For folk vil gerne have tidlige kartofler. De smager bare død godt. De er også dyre på den årstid. Ja, det er de. Og det ligger i sagens natur, for det er håndarbejde endnu. Du kan ikke lægge tidlige kartofler med maskiner. De skal være forspiret. Og det skal lægge plastik over, så det er meget omkostningskrævende. Derfor er de nye kartofler dyrere. Men nu har du jo gravet nogle af årets sidste kartofler op. Kan du prøve at vise os kurven der? Dem har vi her. Og det er en sort, der hedder Dita. Og den sidste, vi har i vores række her, som vi har taget op. Vi har taget af dem hele sommeren lige siden 1. juni, tror jeg. Jeg tror ikke, vi har særligt tidligt i år, fordi jeg kom lidt for sent med at købe. For de skal sættes til forspiring i et rum, hvor der er mindst 25 grader varme og lidt fugtigt. Således at vi kan få nogle korte, tykke spirer, inden vi lægger dem i jorden. Det her, det er så de sidste af de her. Og vi har så kartofler et stykke tid endnu. Vi spiser ikke mere end 2 om dagen i øjeblikket. Så vi har kartofler lang tid. Vi har ikke brug for det store vedligeholdelsesfor, undskyld udtrykket. Fordi vi har ikke det store fysiske arbejde mere. Det havde vi jo dengang, hvor vi fik 2 retter mad sammen med de unge mennesker. Og de spiste rigtig godt, fordi der skulle fysisk arbejde til, når man skulle arbejde ude i landbruget. Prøv at tage et par kartofler op, så vi kan se dem. I kan se her, det er nogle utrolig velformede kartofler. Og Dita, og de er utrolig velsmagende. De nye kartofler udmærker sig ved, at skrællen er meget, meget tynd. Så den nu gør en meget lille del af kartoflen, når man skal bruge den i køkkenet. Så man behøver faktisk ikke at skrælle dem? Nej, det gør vi ikke her i huset. Vi piller lidt af dem, når vi spiser dem. Fjerner jorden også? Ja, så bliver det pillet. Ja. Det er en død synd at skrælle en kartoffel. En kartoffel skal koges og pilles. Fordi det meste af det gode i kartoflen, det sidder netop i skrællen. De første 2 millimeter. Ja. Der sidder de gode ting. Så, men det er utrolig velformet i år. De er ikke kæmpestore, men meget tilpas i vores husholdning. Men hvordan har sommeren 2015 været for kartoffelhøsten? Den har været god. Den har været lidt for koldt i begyndelsen, for derfor fik vi de tidlige kartofler 10-14 dage senere, end vi normalt får det. For vi havde en utrolig kold maj og juni, som I husker. Ja. Og så gror de ikke. En kartoffel skal du først lægge i jorden, når jorden er 8 grader varm. Før arbejder den ikke. Og hvis ikke den bliver det inden for 14 dage efter, at den er lagt, så rønner den. Ligesom bønner og alting. Andre ting, som man sår. Vi har sået bønner 4 gange. 4 gange, og først 4. gang lykkedes det, at de voksede. Fordi jorden var alt for kold i maj og juni. Men det er jo sådan nogle vilkår, når man er landmand, ikke? Så indretter så kender man vi alt det der. Det sidder i rygmarven på en. Ja. Jeg gør det. Men dejlige kartofler, lige frisk. Og de bliver kuglet ned her. Ja. Der bliver lagt halm på, og så ligger de der, så tager vi dem efterhånden. Ja. Du må ikke tage dem ind og lade dem tørre. Så bliver det rynket og kedeligt. Men der er jo ikke noget, i forhold til markedsføring, er der ikke noget, der hedder valsøkartofler. Der er noget, der hedder samsøkartofler. Det er der, ja. Og lammefjordskartofler. Lammefjordskartofler, ja. Som har fået sådan et særligt EU-kvalitetsstempel. Ja, og vildmoskartofler, ja. Nu er det jo sådan en varm efterårsdag i dag, ja. Hvor solen skinner. Men man kan jo godt forestille sig dengang, da børnene de kravlede rundt og samlede kartofler i uge 42, ja. At det nogle gange har været koldt og regnfuldt og fugtigt og vådt og snavset. Og snavset. Og så man det er så en ting, det kan man vaske af. Og du kan ikke blive våd længere til skindet. Men det tøj, man havde dengang, det var jo store træskoer og træskostøvler. Ja. Jeg ved ikke, om du kender udtrykket jydepotter. Det var de der med træsnoder, der var buet. Ja. Der var spidse. Det var sådan noget fodtøj, man havde dengang. Du havde ikke det smart tøj, man havde i dag. Nej. Og når du blev våd dengang, så var det med noget stof,
overtøj, som blev så tungt. Ja. Så det var ikke rart. En udfordring at rende rundt i de træsko der og, ja, og følge med ploven? Og, ja, ja, hvis han havde pillet de der op. Ja. Men så tænk på bagefter, når de så kom hjem til landarbejderhuset, eller hvor de nu kom hjem på gården, og så skulle have tørret tøjet. Der var måske kun én varmekilde i huset. Der var måske kun brændeovl eller en kakkelovn. Og så er der selvfølgelig komfuret i køkkenet, og jeg kan godt sige, at der blev tørret meget tøj på komfuret i køkkenet. Men mens man lavede mad, der var tøjsnor over komfuret. Altså komfuret var sådan åbent ildsted? Det var, ja, sort med sort plader, ja, og i åbent ildsted med ringen. Ja. Ikke? Det, ja, var de to eneste varmekilder i huset. Ja. Mange steder var der kun i køkkenet. Også i landarbejderhusen, der var jo ikke den komfort, vi har i dag, hvor der er lugt i alle rum. Skruer man op for varmeapparatet? Nu skruer man bare op. Men det var helt andre forhold. Prøv at tænke på det tøj dengang, det de havde. Ja, det har været koldt og meget, ja, ja. Det var bare koldt. Ja. Men man var også meget mere forkølet dengang. Man havde ikke så meget lungebetændelse, men forkølelse florerede jo. Det var det, og børnene skulle ligge i sengen. Jeg har selv set det på de store gårde, jeg var på. Det var så i 40'erne. Der var det ikke nær så udbredt. Men de børn der, de, altså, det var ikke så rart. Det var det ikke. Så blev de nødt til at blive hjemme fra skole? Ja, eller? Så ville de blive hjemme fra skole, ja, ja. Og de gik jo til skole, selvom der var en 6-7 kilometer dengang. Ja. Og det var i 40'erne. Det er det, jeg kan huske. Ja. Men på sin vis var det en god tid, men det var bestemt ikke altid de gode gamle dage. Det kan jeg forsikre dig for. Man skal ikke romantisere det. Nej, det skal man ikke, for det var hårdt. Det var virkelig hårdt. Ja. Og arbejdstiden var jo, fodermester skulle op klokken 5:30 og mælk, fordi mælkmanden kom og hentede mælkejungerne klokken 6:30 og kørte til mejeriet, for mælken skulle være tilbage hos bondemanden, returmælken. Syrnemælk, skummælk og hvad der ellers. Det skulle være tilbage ved 10:30-tiden. Fordi junger skulle tømmes over i grisekarret. Og der blev det lavet til tykmælk til grisene, og mælkejungerne skulle vaskes i klorvand og være til tørre, og de skulle være tørre til aften til mælktid. Det var, og så har... Og hvornår sluttede arbejdsdagen så? Klokken 7 om aftenen. Ja. Så fik man, før man gik ud og få, man havde så fri midt på dagen. Altså fra 11, når man havde vasket jungerne, og så til klokken 3, så skulle man få køerne. Og så spiste man så et varmt måltid mad der midt på dagen? Så fik du middagen. Det var, når du havde fodret køerne og givet dem foder, altså roer og kraftfoder og vand. Så fik du middagen, det var sådan omkring klokken 5:30, middagen. Og så gik du ud af malket, og når du var færdig med at malke, og du havde vasket maskinspandene. Nu snakker jeg om malkmaskinen, men man malker også med hånden. Jeg har selv malket med hånden 5 køer om morgenen, inden, ja, jeg skulle i skole. Ja. Det var i 1942, hvor fodermesteren rejste. Der malkede jeg 5 køer om morgenen, inden jeg gik i skole. Hvor gammel var du der? Ja, det var under krigen. Jeg blev konfirmeret i 46, så jeg var 11-12 år. Ja. Og jamen, det var en selvfølge. Altså, ja. Nu i dag, så det var helt vildt. Ja. Men det følte vi jo ikke dengang, vi kendte jo ikke andet. For fodermesteren var rejst, og køerne skulle malkes. Ja, der var ikke andet at gøre. Nej. Men så om aftenen, når der var malket, maskinspandene var vasket, og det var sat op, og mælken var sat på køl, ned i et kar med koldt vand, rent vandhand hele tiden. Så skulle køerne have hø, og så skulle der strøs om, og strøsen skulle rettes til, således at køerne lå tørt om natten. Ja. Og så var klokken som regel 7:15, så gik man ind og spiste aftensmad. Og så kan jeg godt forsikre jer, for der var nogen, der var fysisk trætte. Ja. Det var det. Ja. Så man sov godt om natten? Ja, det gjorde man. Ja. Men vi kendte jo ikke andet, så vi syntes ikke, det var hårdt. Nej. Selvfølgelig var det hårdt, men nu bagefter siger jeg, nej, var det sådan dengang. Og det, ja, var det altså. Ja. Kan du godt glæde dig over, at nutidens børn har det anderledes i dag? Ja, samtidig synes jeg, at de er lidt forkælet, men de har det væsentligt anderledes og væsentligt nemmere. Og landbefolkningen, som har med landbrug at gøre i dag, er jo blevet væsentligt lettere i deres arbejde, ja, fordi der er opfundet to ting. Især den vigtigste ting, der er opfundet, også til gavn for landbruget, det er hydraulik. En hydraulikpumpe, hvor du sætter dem på redskaber med stempler på, således at du kan tage det tunge arbejde med en rendegraver, med en frontlæsser og så videre. Så man slipper redskaber, for de tunge løft? Så er de ikke tunge. De, nej, tunge løft er væk. Ja. Men så har vi jo heller ikke nogen. Der er ikke så mange muskler tilbage. Nej. Det de unge i dag, de kan jo ikke holde. De holder jo ikke. Men, hvis du nu viser os kartoflerne der, der er jo også tal, der viser, at det er ikke ret mange børn, der egentlig er med til at tilberede aftensmaden derhjemme. Det er rigtigt. Kunne du opfordre børn i dag til at være mere med i køkkenet
Og det der med at lære noget om, hvor maden kommer fra? Og... Jeg kan godt fortælle dig, at jeg er faktisk lidt rystet over, at børn ikke er med at lave mad. Og jeg kan ikke nok som opfordrer mødre, henholdsvis fædre, hvem der nu laver maden, til at tage børnene med og lære dem, hvordan man laver noget mad. Hvordan man tilbereder råvarerne. Således at de fra små af, det er jo der, de skal begynde at lære det, hvordan man laver et måltid. Et sundt måltid. Fortæller børnene, hvad det er en kartoffel, en gulerod. Hvorfor du bruger persille, og hvorfor du ikke bruger ditten og datten. Ja. Det skal man gøre i meget høj grad, derfor at sige, når man kommer hjem fra arbejde. Jeg ved godt, at forældrene er trætte, når de kommer hjem. Og børnene er sørme også trætte, for de har været her så rundt med i børnehave og vuggestuer. Men tager jeg tid til at lære jeres børn alt om mad fra bunden af. Det kommer ikke mindst børnene til gode, men lad være at skubbe dem til side og smide dem ind til fjernsyn eller se en CD'er. Tag dem med i jeres forberedelse af maden. Det er så vigtigt. Også i fremtiden. Og når nu børnene har efterårsferie, hvad synes du så, de skal foretage sig? Jamen, jeg synes, de i udpræget grad ikke skal ligge og fare rundt, landet rige rundt og deltage i en masse i Vandland og Lalandia. Men tag børnene med ud på ekskursioner, hvor de køber råvarer ind med henblik på at lave maden selv. Ud i naturen? Ja, og tag dem ud i naturen og lære naturen at kende. Og ved, hvad det bedste ved det hele er. Når man tager ud i naturen, undtagen når man skal købe noget selvfølgelig, det er helt gratis. Det koster ingenting. Det koster forældrenes energi og overtagelsesevner til at motivere børnene til, nu går vi i skoven, og i øjeblikket, nu her, den 2. oktober, er det svampetid. Det er så spændende, og det koster ingenting. Det koster lidt arbejde og motivation for børnene, og de skal motiveres, de skal vide, hvorfor. Og det er det bedste, man kan gøre for børnene. Så er der bare tilbage at sige god ferie? Ja, det skulle de have en god ferie, og så gør det på den måde her. Jeg synes, det er altid, og bare forældrene vil gøre det i stigende grad. Det kommer ikke mindst deres børn til at gå i fremtiden. Fordi at det fødevare, vi køber, det er, indeholder alt muligt mellem himmel og jord. Og som gammel bondemand kan jeg ikke kende de råvarer, som bliver serveret i butikkerne. Der er ikke noget, der bliver snydt så meget med som med fødevarer. Det kan jeg godt fortælle jer. Men kun til smagstoffer og syntetiske farver og alt muligt. Gå ud i naturen og køb nogle råvarer, som I kan opbevare. Og så undgå det med E-numre? Alle de der E-numre, ja. Jeg stoler ikke en døjt på det. Og det er så min opfattelse, men den vi har lov at have. Og jeg tror, den er meget rigtig. Så vi kan opfordre til en efterårsferie uden E-numre? Fuldstændig rigtigt, ja. Ud og grave nogle kartofler ja, op? Ja. Køb nogle kartofler og nogle gulerødder, så jeg har et lager. Opbevare min kasse med sand. Det kan jeg også gøre i en lejlighed. Ja. Så holder I sig frisk. Tak skal du have, Erling. Velkommen. Husk at gå ind på Facebook og like Kanal Roskilde. Her kan du få oplysninger om de kommende udsendelser og se eksklusive bagomklip fra optagelserne. Du finder siden ved at søge på Kanal Roskilde i søgefeltet.